Ja, og det var sådan den første scene, som var lige lidt ekstra, fra 0 sekunder til 32 sekunder. Og igennem det klip, så er der normalt perspektiv, og der er halvnær, og vi får at vide rubrikken og emnet. Og senere kommer der en grafik, altså omkring undersøgelsen, hvor hun så fortæller om det. Og lige i starten, så er der faktisk en lille nyhedslyd. Og ellers er der normalt synkronlyd, og der er stillkamera. Og der er spip, altså hvor vi ser speakeren i billedet. Og så er der hey, hvor vi lige krævet fat om det. Og så er der noget med you her med, eller sådan kan sige det med undersøgelsen der, hvor man lige sådan bliver ekstra fanget. Og så er det aktuelt. Nej. Altså, jeg tænkte... Det er sikkert hende, der hedder Mariam. Okay, jeg ved ikke, om vi kan starte forfra. Okay, så den næste scene er det her interview med pigerne, som er et øjenvidne til interview. Og det var fra 32 sekunder til 1 minut og 30 sekunder. Og sådan det filmtekniske virkemidler her, det er sådan, at der er voice over, og sådan kameraet, det skifter meget. Der er sådan både noget zoom, og der er noget panorering, og der er noget håndholdt, og noget stillkamera. Og sådan også billedskærmen skifter lidt, der er både halvnær og lidt totalt, og så er der super nær på hænderne, som man viser. Og der er også en byline, og der er en mellemrubrik med emne. Og så er der også, altså der er også perspektivering, eller perspektivet, det er også noget, både noget fugl og noget frø. Ja, og så er der lidt hurtigere klipperytme i det her. Og som sagt, så er det et øjenvidneinterview det her, og vi får noget sige, og vi har noget identifikation med i det her klip, og noget væsentlighed, og de her piger her, de laver helt klart medspil, og så er det begyndelsen på, eller starten af reportagen. Okay, så det næste klip vi så her, det var fra 1.30 til 2.05, og det er det her interview med Dorte Rasmussen, og der er noget af de filmtekniske virkemidler, det er, at der er voiceover, og så er der normal perspektiv, og halvnære billeder, og så er der en mellemrubrik, og så er der både håndholdt og stillkamera. Der hvor det er, at hun bliver interviewet, der kan vi godt se, at der er lidt håndholdt kamera. Det er et ekspertinterview, og der kommer lidt der så, og det her interview, det er meget medspil, og det er en reportage. Ja, og så var det næste klip, det var fra 2.05 til 2.30, og det er et interview med Lisbeth Frederiksen, og der er voice over i, og der er håndholdt kamera og halvtotal, og halvnære billeder, og så er der en mellemrubrik, hvor der står hendes navn, og interviewet, det er medspil, og der kommer igen det her så, hvor det ligesom bliver uddybet, og så er det en reportage og et partsinterview. Ja, det var så interviewet med Dorte Rasmussen fortsat, og ja, de filmtekniske virkemidler, der bliver brugt her, det er halvnær beskæring, og der er en mellemrubrik, sådan, hvor der står Dorte Rasmussen, og så er der normal perspektiv og en byline oppe i toppen, hvor der sådan står navnet på journalisten, der stiller spørgsmålene, og så er der stillkamera. Og ja, det indholdsmæssige virkemidler, det er et ekspertinterview, og der er fortsat så, sådan at det bliver mere uddybet. Og ja, interviewet det er sådan, der bliver medspil,
Det er ikke noget med, at de prøver at provokere, og det er en del af en reportage. Ja, det var så det sidste klip, som foregår i studiet, hvor at hun snakker, og det er Spab, speaker af billedet, og så bliver fortsat uddybt sådan helt til sidst med, hvilken alder det er det mest foregår i. Og så, filmtekniske virkemidler, der bliver brugt halvnær beskæring, normal perspektiv og stillkamera.